en omgang 22 nyheder. Poul Erik Skammelsen sender i aften direkte fra København. Velkommen til 22 nyhederne i aften fra Kødbyen på Vesterbro i København. Et af de steder her i hovedstaden, hvor Enhedslisten og Alternativet, og måske bliver nogle af vælgerne de her, hvor Enhedslisten og Alternativet fik et godt valg for en uge siden. Vi er ved det sidste stop på vores tur gennem det delte Danmark, som valget efterlod fra DF-land i Sønderjylland over det socialdemokratiske Aarhus og det liberale Rungsted til nu hovedstaden. Vi fokuserer på det nye parti Alternativet og dets vælgere. Vi har dog også andre nyheder og sport med. De danske mestre i fodbold har skilt sig af med deres træner, og så har vi vejret med os. Velkommen. Og så skal det handle om stedet her, Kødbyen i København, og grunden til, at vi sender herfra. Folketingsvalget delte Danmark. Hovedstaden er en rød by i et par kredse, hvor Enhedslisten størst, og det nye parti Alternativet, som vi koncentrerer os om i aften, fik på Vesterbro og Nørrebro henholdsvis 15,8% og 17,9% af stemmerne. Altså en 3-4 gange mere end på landsplan. Måske ser den her gamle Kødby lidt rå ud, men det er et sted med masser af aktivitet, og hjemsted for små virksomheder, iværksættere. Den slags, som ser ud til at være tiltrukket af Alternativet. Lad mig lige præsentere stedet. Enkelte steder her kan man stadigvæk se, hvorfor det her store gamle industriområde hedder Kødbyen. Men den slags ligger altså i dag side om side med hippe restauranter. Så er der steder som Soho, et kontorfællesskab. Kødbyen er et sted med mange små, såkaldte kreative virksomheder som arkitekter, designer osv. Der er gallerier, og der er også ret mange barer. Man fristes lidt til at sige, at vi er et af de steder, hvor hovedstadens kreative klasse arbejder og går i byen. Mette Silsen, du er fremtidsforsker. Ja. Du har stemt på Alternativet. Hvorfor det? Det har jeg. Det har jeg af flere grunde, men den største årsag, det er nok det store bæredygtige fokus. Altså jeg synes, det er rigtig nødvendigt, at vi reagerer og tager handling på nogle af de her ting, vi ved, som at vores klode er i krise, og der er altså virkelig brug for, at vi handler. Så jeg synes, den grønne omstilling er utrolig vigtig. Så det er hovedbegrundelsen? Det er hovedpunktet, ja. Christian Olsen, du er tekstforfatter. Du har også stemt på Alternativet. Hvad var din begrundelse? Jamen, det er meget det samme, og så ønsker jeg også, at vi får en kultur, vi kan tale sammen i stedet for at stå og råbe hinanden, som vi har set under den her valgkamp. Så ønsker jeg, at den satser på den bæredygtige mulighed, som jeg ser dels som bydende nødvendighed, men jeg ser det også som, at det er en kæmpe business case, både for danske samfund og danske erhvervsliv. Det ligger så mange muligheder, som man kan tage, hvis man har visioner, når man tør. Vi sættes lige om et øjeblik. Det der ord bæredygtighed, det har jeg hørt flere steder i dag, for en del af Alternativets vælgere er iværksættere i områder af København, som faktisk ligner det her lidt. Jeg mødte nogle af dem tidligere i dag. Lad os begynde med bier. Bybier. De her bistader står 2-3 kilometer fra Rådhuspladsen i København. Det er en forretning, som selvfølgelig skal lave honning, men som også skal være bæredygtig og som har en social mission. Der er hjemløse, socialt udsatte og asylansøgere, der er involveret i det her projekt. Bistaderne står rundt omkring i byen, nogle af dem på hustagene. Den honning, der er ved at blive filtreret her, er fra Østerbro, og Oliver, som står her, er stifter, grundlægger af Byby. Han er godt nok englænder, kunne ikke stemme her. Meget tiltrukket af Alternativets idéer, dog en af hans ansatte stemte på Alternativet. For mig handler det rigtig meget om, at de tør ligesom stille spørgsmål ved nogle af de modeller og idéer, vi baserer vores samfund på. Det, jeg kan lide med Alternativet, er, at de bliver nogle gange anklaget for at være utopisk. Men det er faktisk ikke noget større utopi, end det med, at vækst skal redde os. Og det har de sat spørgsmålstegn, og det synes jeg er rigtig fedt. Næste stop er en af de nedlagte skibsværfts BRV's gamle bygninger på Refshaleøen. Det her, det hedder skabelonloftet, fordi det var her, man sad og tegnede skabelonerne til skibene i gamle dage. Nu er her en række af små, selvstændige, kreative virksomheder. Vi skal lige lidt højere op i det, der hedder Lystårnet. Vi skal møde Tobias Lav. Han er iværksætter. Han har en idé om, at man kan dyrke østershatte, altså svampe i kaffegrums. Så er en genbrugstankegang, og han tror virkelig på Alternativet. Jamen det jeg tror på, det er, at vi kommer til at se en mere bæredygtig verden, og også en verden, som er drevet af markedet. Og lige nu er det eneste parti, som tror på begge ting.
det er en sjov blanding, det der. Altså det grønne, bæredygtige, men samtidig stadigvæk en markedstankegang. Ikke en socialistisk tankegang. Nej, men og derfor er det også paradoksalt, at jeg som iværksætter bliver nødt til at stemme på en rød regering. Fordi de blå har åbent, og det ikke færdigt det endnu. Og så hernede på havnen endnu en bæredygtig tanke. Huse lavet af hovedsageligt genbrugsmaterialer i en gammel container. Det vi prøver her, det er at sige, for os der er den grønne omstilling, det er det altafgørende samfundsproblem. Og den sjoveste måde at lave ny forretning på. I sidste ende der handler det om, at man laver noget, man brænder for, at selvfølgelig statens finanser passer osv. Men altså alt det der med, at man snakker om vækst, som om det er det eneste, det handler om, det giver ærligt talt ikke nogen mening for mig. Christian Olsen, vi hører nogle af begrundelserne her. Jeg ved, I deler nogle af de der begrundelser, men du sagde også til mig i dag, at du har simpelthen også fået nok af de slogans, som de gamle partier præsenterede i valgkampen. Hvad var det især, der ramte? Jamen, jeg synes, hvis du ser på valgkampen, så det første Socialdemokratiet kommer ud med, det er en kampagne, der siger, det er Danmark, du kender. Jeg kan godt kalde det kampagneslogan, men det siger bare noget om, altså, at man ikke har nogen ambition. Altså, du kan jo næsten ikke sætte barn lavere, end at sige, det er Danmark, du kender. Det er jo stillstand. Det er jo ikke udvikling. Næste kommer det Venstres kampagne, hvor man finder nogle næsten eksisterende familier, 150 familier måske, som man bliver sparet ned af, fordi man synes, de får for meget. Jamen, det løser jo ikke nogen af Danmarks problemer. Det skaber ikke nogen vækst, ikke nogen udvikling. Og så kommer udlændingekortet bag, så de skal også have det også. Så det blev for meget for dig? Konservative stopkampagne, og jeg kunne blive ved, ikke? Du taler om et opbrud i social status, og at partiet er identitetsskabende. Ja. Det er meget store ord. Hvad mener du? Jamen altså, de taler jo til en vision, som vi har lyst til at være en del af. Altså, de bruger jo også, altså, det er jo en spiselig vision, de sælger. Men det er jo også noget med, at vi er i et nyt sted, hvor vi er på vej væk fra det, der handler om vækst og om mere. Altså, vi vil et nyt sted hen. De mennesker, de taler til, det er jo nogen, der vil forandring. De vil et bedre sted hen. Og det er jo lige præcis det, de forstår at italesætte og gør virkelig. Det er jo så det, som nogen mener er lidt luftigt. Tror du, det kan holde? Ja, jeg tror ikke, altså min personlige holdning er, at jeg tror ikke, at Alternativet kan nå i mål med alle deres store mål, men det man overhovedet i tale sætter, at vi kan gøre tingene på en anden måde, vi kan se vækst på en anden måde, landbrug på en anden måde, kultur på en anden måde. Det er med et kæmpe skub, som samfundet har brug for. Så bare det der, at det lige kommer i gang. Vi skal væk fra de der regneark, og skal vi løfte hovedet op og sige, hvad er det, vi vil, så skal regnearken nok komme. Men nu der starter alt politik i regnearken. Jeg ved, du tror på, at det kan holde. Men er det ikke bare endnu en gang den kreative, kaffe latte-drikkende storbyklasse, der fortæller alle andre, hvordan verden er indrettet og hvad de bør gøre? Nej, det synes jeg ikke. Altså, det er jo også en masse miljøeksperter, der udtaler de her ting. Altså, det er jo en klode, som er truet. Det er jo nogle reelle facts, vi tager fat i. Og derfor så kan jeg ikke se, at det forsvinder igen, for det er jo ikke problemer, der forsvinder igen. Altså, det er jo en nødvendighed, man ligesom reagerer på, og som gør, at man får lyst til en masse nye ting. Og derfor tror du på det også i fremtiden. Tak skal du have. Selv tak. Også tak til dig. Tak fordi I kom herind. Og så til et alvorligt emne, der skal ny lovgivning til for at få